Hej, velkommen til en kort gameplay, ja, med RoboCraft, et gratis spil på Steam, som mig og Jesper selvfølgelig har tænkt os at give os til at spille. Så jeg er klar til at gøre en kamp, så vi vender bare på ham. Ja, der står jeg og vender på dig. Ja, det er åndssvagt, ja, så nu er vi begge to. Ja, nemlig. Vi skal lige fast. Mega smart. Super. Men det fungerer da sådan, nogenlunde. Ja. Og som I nok godt kan se, så har vi spillet det her par gange før. Par gange, ja. Ja, man starter i tier 1, og nu er Mark i tier 4, og jeg er tier 5. Ja. Den øverste. Der er ingen grund til at blære sig, Jesper. Mig, der er den øverste over. Kæft. Jeg tager bare den over af. Opsager med den kontrols lige nu. Men det er mig. Fanden. Jeg kan høre den. Okay, der var du. Ja. I love cats, I love cats. Oh fuck. Der snapper jeg allerede og skrædder ned på 31. Fucking idiot, og ham der er en bøs, ham der sidder. Hvad fanden har han ikke? 6% og ham der flyver lige der. 3 på en snapper. Ja, oh fuck. Okay, help. I'm gonna die alone and let it all out. Det er ikke tid til at synge. 1 kill og den første. First blood. Ja, fuck hvor heldig, man. Prøv lige at kigge på min, den er bare totalt skadet. Selvom jeg har überguns. Ja. Nej. Pis, nu vender den på hovedet, min. Åh, nu vender den rigtig igen. Ja, okay, jeg skal sådan. Der er en, der står og gemmer sig, sidder og gemmer sig helt vildt meget. Altså, hvis der er nogen, der skriver i kommentaren, hold da kæft dit hold her, prøv selv. Jeg synes, det er okay svært faktisk, at bygge en maskine, der kan. Man kan klare det hele. Ja. Og nu skal vi så også tænke på, nu er vi sådan alligevel højt i tieren. Ja. Og jeg glæder mig til, når jeg kommer til 8, så kan man komme i boss level. Ja, det kunne faktisk være sjovt nok. Jeg ved ikke helt, hvad min maskine den lavede. Ej, har jeg 2 kills? Det vidste jeg ikke. Fedt nok. Fuck, du er heldig, mand. Hvad fanden? Nå, der er oppe på. Det er de der heldehænder, Jesper. Ja, det er de der heldehænder, der er på tattooer. Jeg vil lige beklage noget, Røde også. Det er, jeg beklager faktisk, at jeg ikke rigtig har kommet nogen kitag ind her. Men det er altså grunden til det, at jeg ikke har et langt HDMI, der går til min stationer. Og jeg gider ikke have de der såkaldte grafiske fejl ske i min gameplays. Men lige snart får fat i det HDMI, jeg lover at få gjort det inden for lang tid. Så. Det vil jeg faktisk godt love. Så ellers må jeg springe mig op på det. Ja, så må jeg hænge op på. Jeg skal altså have noget mere überguns på det. Ja, så kommer han til lige min. Shut up. Fordi der er ikke plads til flere guns på min. Überguns. Der er også fyldt op under og bagpå. Jeg synes det er sjovt, at mine bare kan dreje rundt sådan her. Ja. Ja. Vi danser sammen, den ja. Kan man ikke ramme, den der. Ramme hvad? Det er fordi, jeg kunne se, der er en, der er nede bagved. Men han gemmer sig. Og ham tager jeg lige som sidste kill. Ja, nu skal vi så også blive her på platformen. Men okay. Ja, pis! Og så er ikke mig, Tom! Det er lort. Det er virkelig lort. Begge tingene, de kom op. Det er skidt. Victory. Vi fik da 2 kills. Fuck, man, hvad for mange penge var det her? Ja. Okay, så hvis jeg opgraderer i hvert fald lige min. Ja, jeg skal lige have fundet ud af, når jeg kan købe for de ting, jeg har. Kan jeg udkøbe noget? Jeg kan købe en radar. Yay. Jamen held. Satan, men du går nok heldig, Jesper. Jeg får satan. Jeg tænkte, da jeg har råd til den. Fuck, jeg gad godt komme i næste rang. Ja, der er bare lidt flere guns på, lidt flere af de gode blocks, og lidt flere af det ene og det andet. Jamen, hvor tæt er du overhovedet på? Det ved jeg ikke. Hvor ser vi inden det? Nede i bunden. Inde i bunden, der er sådan en skala, den kører på. Jeg er sådan lidt over halvdelen af 5. Okay, jeg mangler et godt stykke nu, faktisk. Jeg kunne nemt komme endnu højere op, hvis bare. Altså, jeg tror, det vil hjælpe, hvis jeg fik nogle opgraderede versioner af de der ting, der er til at flyve omkring.
at komme i højre tag. Okay, den højeste, det højeste man kan komme i, det er 10. Ja, og så når man er 10, så kan man da komme i boss. Eller, så går man ind under boss, efter man er kommet op over 8, mener jeg. Jo. Pænt smart. Altså, jeg har lidt lyst til at ende den her episode her og sige tak for at se med, fordi det her det er egentlig bare en prøve-gameplay. For at se, hvor mange af jer, der egentlig gerne vil se det her. Hvis I mere af det her, så synes jeg, I skal like den. Og hvis I ikke kunne lide den, altså dislike, så vil jeg meget gerne have, at I skriver det i kommentarer, hvorfor I ikke kan lide den her video, hvad er grunden er, og min mor i baggrunden, der står og snakker. Så ses i næste gameplay, hvad det nu bliver med. Jeg håber lidt på, at det kunne blive med RoboCraft. Så, hej.